God dag derude YouTube. Rasmus på skinner her. Jeg er endelig tilbage igen efter noget tid. Grunden til at jeg ikke har været på i noget tid, det er fordi jeg simpelthen har fået en ny computer. En bærbar simpelthen. Og jeg har først lige lært den at kende nu. Hvordan man overfører videoer og alt det til den. Og jeg er selvfølgelig stadig ved at lære den at kende, og det kommer så stille og roligt så småt nu. For jeg eksperimenterer med det lige i øjeblikket. Men ellers så er jeg altså tilbage igen her på YouTube. Og der kommer mange spændende nye projekter. Blandt andet nogle videoer ud fra min kolonihave. Ja, I hørte rigtigt, jeg har fået kolonihave. Så der kommer der nok nogle små videoer eller vlogs derudefra, eller hvad man nu kan sige. Og så tænker jeg nogle channels, chili channels. Og selvfølgelig det, der er det vigtigste på min YouTube-kanal, nemlig togene. Selve jernbanen. Den kommer vi ikke til at gå glip af herinde. Men lige nu der er jeg i hvert fald tilbage. Jeg har først lige lært den nye bærbare at kende. Og jeg er stadig ved at finde ud af, hvordan man redigerer og alt det. Men som sagt, jeg er tilbage. Jeg tænker måske også, at vi kan begynde på nogle spøgelsesjagt. Har allerede udstyret, har allerede en EMF-måler, REM-pod og Spiritbox. Så det kunne vi måske også godt begynde lidt på. Plus det her, det kan jo vise Night Vision. Men det finder vi jo. Nu skal jeg først lige lære den rigtig ordentligt at kende. Nu er jeg først begyndt at lære den rigtig at kende. Men det går sgu nok. Og det er jo snart påske. Skål i påskebryg. Nå, den er også tom. Der. Men som sagt, jeg er tilbage på YouTube. Og jeg er meget tilbage. Og jeg vil gøre endnu mere ud af det den her gang. Forhåbentlig. Og vi skal lave en masse spændende ting herinde. Lidt mere spændende, end vi gør på min TikTok. På min TikTok, der bliver der ikke så meget druk, som der er på min TikTok. Det her egentlig bliver lidt mere alvorligt, for det er det. Det vil jeg gerne. Jeg kunne måske også lave en video, hvor jeg vlogger lidt fra min arbejdsplads. Det vil jeg ikke, hvad I siger til det. Om jeg skal lave en video, hvor jeg viser min arbejdsplads frem, og hvad jeg laver på en dag dernede. Men der skal jeg lige snakke med mine kollegaer om, at de har lyst til at være med i en video. Det tror jeg ikke, de har. Men jeg skal nok gøre, hvad jeg kan. Om ikke andet, så vil jeg bare sige... Øjeblik. Rasmus på skinner, han er tilbage. Og husk som altid, at abonnere og give et like. Og så ses vi forhåbentlig snart igen i en retning til den næste video. Når jeg har fundet ud af, hvordan man redigerer på den her. Og jeg håber ikke, det går alt for længe. Om ikke andet, så... Hej derude!